Ja, man skal aldrig have sikkerhed frem for alt. Men jeg har jo ikke sagt noget. Din mor, hun arbejder jo med andre mænd. I hvad siger du? Hun ikke det. De her muslimske tabere! Selv samfundstabere, de skal ud af landet, fordi sådan noget affald, så vi ikke at politidirektøren i Midt- og Vestjyllands Politi er i samarbejde med terrorister. Hvorfor har du ikke lært at tale dansk? Jeg fortalte dig, hvorfor jeg kan lade at tale dansk. Hvad med det der? Jeg fucking smadrer dig. Nej, det gør du jo ikke.